Bare starter den, ikke? Den kører nu. Jeg skal simpelthen finde ud af, om vi skal have et arbejdssted. Det er anden kontrol, der er lige givet, om vi skal. Anden kontrol, der er skiftet. Jeg sagde til Line i går, at det er så mange, der er sådan, at det er anden kontrol. Og det er ikke derfor, det er styr på den liste her. Det er fordi, der er kontrol med. Og jeg er ret sikker på, at der står et kort kontrol. Det gør det. Det står kontrol. At man skal have det derude. Det er overholdt også. Så nu har jeg lidt til mig om. Ja, den her dyrlæge, der foreslår jeg, at vi laver sådan en daglig, altså en oversigt over daglige ting, der skal gøres. Der er det sådan et ugeskema. Så når man kommer på arbejde, så kan man se, det her skal jeg lave. Så skal man ikke til at finde 10 forskellige mapper og miste overblik og hvem kan lige lave hvad. Det er også for dårligt, at jeg ikke laver det. Og så står det på, og så hvis ikke man er noget at få lavet det der, ja, så fører man det hen. Og så, det foreslår jeg til det første video, jeg ville have. Og det er lidt rigtig noget, så jeg kunne se på det. Jeg vil bare arbejde lidt uden tid, så vi. Fordi nu sagde jeg, at hun sagde, at jeg ikke skulle have sådan en whiteboard, hvor du kunne skrive. Så sagde jeg, det var faktisk det samme, som jeg foreslog der. Og hun kunne huske i Holstebro, hvor vi havde. Der var der jo mange, der var bange for, at der var nogen, der ikke lavede noget. Hvis man kan sige det sådan, ikke også? Og der, men det er jo en god måde også at sætte system i det. Og der havde vi det her lidt plads. Og nu har jeg lige set på onsdag. Jeg har lige været oppe i uge af de gamle arkitekter. Der har vi jo faktisk sådan nogle ting ude. Så er det lige fra besluttet tidspunkt. Så der nu har jeg snakket med tid om det. Så tror jeg, at det er til næste uge. Fordi så er det fælles styre, kan man sige. Så er det ikke det, der kan sige, at individuelt slaget. Ja, jeg siger dårligt følelse af det. Det er ikke så følelse. Jeg har gerne sagt det godt. Det var fordi, jeg var afslappet, da jeg kunne på arbejde, så var man fuldstændig uforberedt. Men det er rigtig nok, jeg skal lære at sige, det er vist. Lad det passere. Så det er også lidt. Du må huske, du er helt fast i. Jeg synes, det er en rigtig god idé, at vi er 3. Så vi har jo selvfølgelig også vores egne ting, der skal laves med de her fælles ting, der skal laves. Vi forhindrer, hvordan man begynder at være små kommer. Ja. Det gør det. Ja.
er sådan lidt, ja, hvad det er for noget. Jeg synes, det er helt fint nu, når det er kørt. Jeg ved ikke, det er det sidste gang. Men det er nok det der med i indkøsten, at det er 3, så er det 3, det er altså ikke et godt tal. Det er det der, selv hvis der er en del af tiden på lige på det, så er problemet bare, at jeg kun er det ene der lige. Det er hele tiden. Måske på en måde, så skal jeg så til at få. Så på en måde, samtidig. Ja. Skulle jeg ikke gøre det hele tiden. Hvad? Man har krav på en årlig lønsamtale i forhandlingen. Det har man. Det er ikke det. Jeg synes, det var passende, hvis de havde en der med i stedet. Det synes jeg var passende. Ja, ja. De har ikke en skur. Det er problemet. Men så er det, at sige nej til det. Fordi på et tidspunkt kommer selv med med. Ja, det er ansættet som en skur. Hvad siger du? Det skal ikke lave det. Skulle I navne det? Du er om forbi den med. Det er personligt. Det vil gøre. Det er personligt. Det får jeg altid forstået personligt. Selvom det er en dansk. Så har jeg det. Hvad jeg får ud af det? Det er bedre, at jeg kan smile mig, fordi måske skal vi i virkeligheden sige, at dem der fylder mest, de skal ikke se ud. Ja, meget mere, det er masse. Du siger den Martin, hvor man kan stoppe på, så kan jeg sige det mere. Jeg finder det på sådan. Så det er lige det.
vidste det ikke. Jeg har så i en lille skole, det er nogen, der baserer bare, at der er 2 kroner. Det er husk. Det er aldrig noget. Jeg har snart aldrig husk, det er så her. Og det er større nogle af de teknikere, de kan huske det lige sådan her. Det er selvfølgelig. Og så bagefter, så kan man sige, ja. Jeg tænkte nok mest på den måde, han var blevet oplevet. Det var sådan en nye. Så var jeg blevet så men det var nok nogen, der blev oplevet, at vi kunne have en så meget. Det ville vi så til selv sagt. Ja, om året. Så er det så, ja. Det er nok derfor, at jeg kunne sætte det, at det er det. Ja, det er det da. Budgettet for december måned er også været god. November og december. Efter vores dyrlæge til, det bliver det her, det bliver lige nede for tidligere, så tænkte vi sige, om det er ikke for sådan meget så meget andet. Det burde være en med det jagt, det er ikke så meget. Jeg kunne have fået jagt, så det er jo ikke på så håndskil, det er 20 år i ugen med 8-10 timer på arbejdsdag, der er en 20 timer på. Det er lavet med det, at det er arbejdstiden, når man siger ja til, det er jeg kan stemme på. Fordi jeg kan godt billæse mig selv, når jeg skal. Det er rigtigt. Jeg synes, jeg holder mig til at læse i virkeligheden. Men jeg er lidt andet, og ikke i praktik. Ja. Det kan man arbejde meget for. Ja, det vil ikke snakke med. Det vil være lidt, der har ikke, hun har ikke kontakt med mig. Eneste var, det her ansættelse, så jeg har helt skuffet. Og det vil være til information om, hvem der bliver ansat. Der har hun sat næst til at informere. Af dyrlægen, altså hvem der er ansat som dyrlægen. Det er nok så nemt at være sådan. Så sagde jeg til lægen, så sagde jeg til lægen, så var det for så der det er ikke så meget. Det er ikke så Hvordan stopper man den?
og vi sidder og snakker med